Velkommen til savannen lidt uden for Aarhus. Smuk og solrig. Bolig for en homie, der er helt utrolig. Den strivede sjover, der kommer ind der i højre hjørne. Det er zebraen Søren. Og Søren er ligesom John Travolta, bare med striver. Hele ugen er der Saturday Night Fever. Han drejer nakker, så det giver piskesmæld. Han er dyrenes dopeste discohelt. Han har hov så hurtigt, og lemmer så slanke. Ellers er de alle ens fra manke til tanke. De kan ikke engang selv se forskel, det er en fordel og et plus. Det skriver crewet det stiveste pus. Zebra, det er ikke noget man bliver. Enten har man eller så har man ikke striver. Ah, efter sådan en gang dansegulv, er det på plads med en ordentlig gang vandhul. Men så er der vi i samme vask, det bliver gråt og gråt, det er groft sagt meget lidt flot. Så smid din striver, når det er 10 tilbage, så farven ikke bliver blandet sådan til leverpostej smag. Nu der er udsigt over steppen. Zebra må tale for 5 meter ved beklippen. Og kun en gumpetunge tumpe flytter sig ikke, når Søren han råber bum. Her siger Søren noget, som vi bipper, da han ser, der er nogle motherf***s, der har taget hans f***ing striber. Det er jo dybt godnat. Men så lander der en mujerklat med et splat, og det sviner. Men det ligner, og det er bæren, at alle de andre griner. Dybt mal, dybt mal. Striver på hans hoved, striver på hans hale. Dybt mal, dybt mal. Woo, så er man igen en lækker kagel. Mujermasken, den ser ægte ud. Så Søren er tilbage som flokkens dansegud. Han styrer, stepper, drejer, mærker slet ikke, solen den steger. Nu falder det af i flager. Det dur ikke, hvis de andre opdager. Søren sveger, chokker og flipper ui. De må ikke kigge på hans ui. De kaldte ham Søren med de magiske ben. Nu er han bare helt en og alene. Nature's blues, himlen over Aarhus er en åben slus. Bare det rare næsehorn regner. Der er ingen grund til, at Søren blegner. Regner skulle bare lige prøve at holde hvert 4,5 minut, voldblært. Men Regner kan godt se, at mulen hænger ned, så han spørger Søren, hvorfor Søren er kæd. Der er ingen, der vil være venner med en zebra, der er vi begge ender. Men Regner vil gerne være kammerat. Han kan sagtens gøre Søren ham og smart. For Regner har 2 horn på turen, og det ene kan han godt leve uden. Så Regner gør, når Søren ikke kan fatte, kigger på sit horn og spørger, om Søren vil have det. Søren er genfødt som unicorn. Charme, selvtillid og lækkert horn. Søren er genfødt som unicorn.
Og det er da klart, at man bliver paf. Når man så en ser en strivet giraf. Giraffen har taget dem, fordi at den vil danse. Men de der striver, det er hans. Hvis Søren bare vil være en ud af mange, så har Reiner en solnedgang, han skal fange. Flokken, den går flok amok. Hæpper på, han giver den giraf nogle gok. Men alting er ikke så sort-hvid. Det er på tide, at Søren vælger side. De siger zebra, det er ikke noget man bliver. Enten har man eller så har man ikke skriver. Og hvis man ikke har, ja hvad så kære børn, så er man sig selv, og Søren han er Søren.